Har du før drømt om at få andele i et fad med spiritus, eller står du og mangler den der perfekte gave til ham eller hende, der egentlig bare har alt? Hos Conmas, der har vi investeret i en del forskellige spiritusfade, som I nu får mulighed for at, ligesom at købe jer ind på en andel af. Det første fad, jeg gerne vil præsentere jer for, det er vores Jamaica-fad, og det indeholder er rom for det destilleri på Jamaica, der hedder Worthy Park. Men lad os lige prøve at kigge lidt på, hvordan det ser ud allerede nu. Nej. Den ser jo dejligt mørk ud i farven allerede. Det her det er jo fuldstændig uden tilsat karamelfarve eller noget som helst. Det dufter dejligt. Klassiske Jamaica mørk chokolade, og der er masser af nødder i duften på den også. Holder jo de der 65% alkohol, så det er sådan... Det sparker rimelig godt fra lige nu, men jeg tænker, når det her det lige får et år mere på fadet, kommer det altså til at smage fantastisk. Det bliver tappet september 2025, så det vil sige, at det kommer til at ligge på fad et år fra nu. Når rommen bliver tappet, kommer den til at være 6 år gammel. Den er som sagt lagt på fadet med 65% alkohol. Når vi tapper den af til den tid, der kommer den til at blive vandet ned omkring de der 50% alkohol, sådan så det er lidt mere drikkevenligt. Men står du med en drøm om at få et andel i et fad, eller mangler du den der super fede gave til en fødselsdag, eller bryllup, eller whatever det nu måtte være nu her, så gå ind og køb en andel af vores Jamaica-fad.